God aften. God aften, god aften, god aften. Jeg skal lige have opdateret her, så jeg kan se, om vi er på. Og om der er noget lyd her. Yes. Den var der. Jeg lige hurtigt retter lidt her. Sådan der måske. Så vi er lige ved at være der. Må jeg lægge den sådan her, så I ikke bliver blandet. Og god aften alle sammen. Vi giver den lige et minuts tid endnu. Men så kan jeg jo lige line op her. Og jeg har simpelthen taget bogen frem, som jeg har fået af Tina. Vi har jo lavet, eller jeg lavede jo den her, da Heidi hun var over og besøgte mig på et tidspunkt. Jeg ville gerne vide, hvordan man gjorde, så tænkte jeg, okay, jeg kan jo lige så godt hoppe ud i det, så der lavede jeg det her med servietter. Jeg har proppet, eller jeg har klistret nogle sider sammen her, og jeg har klistret nogle sider sammen her. Jeg har taget 4 her og 3 her. Hvis vi nu vender, nej, vi bliver nødt til at have det sådan her, det er jo bagsiden jo. Og så har jeg været i Netto og købt nogle fede klemmer her. Og skal I bare se noget smart, hvordan man gør sådan her. Så flugter den. Det er så fedt. Det var lige, hvad jeg havde håbet. Og de kostede vist ikke mere end en 10'er eller 15 kroner eller sådan noget. Mere var det i hvert fald ikke. Sådan der. Og vi kan jo starte med at proppe noget gesso på. Men det kommer jo ikke bag på jer. Så vi hopper lige væk med den her og lige lægger den ned under. Sådan der. Og når nu at det er helt hvide sider, så tænker jeg, at vi skal have noget clear gesso. Men jeg tænker lidt, at jeg har fundet det her. Det er nogle af de her gratis ting, jeg har fået på en af de der junk journal sider. Og så har jeg bare fået den størret op. Så tænker jeg, at vi skal have i den ene side her. Så fandt jeg den her, den skulle have i den anden side her. Måske det her, jeg ved det ikke rigtigt, eller tulipanerne her. Jeg ved det ikke helt, men den her skal jeg i hvert fald bruge. Og så havde jeg fået et ark fra Picturing the World. Det var månedspakken, ikke den her, der lige har været her, men gangen før. Og det har jeg simpelthen kopieret. Og i hvidt, fordi at, vi skal ikke have noget, der er brunt i dag. Vi skal køre i lyserød. Og i grøn. Hvad siger I så? Ja, jeg kan godt. Og så tænker jeg, at vi skal finde et eller andet med det her også. Så hvis vi lige starter ud med for eksempel lim, det er nok måske en meget god idé. Så kan vi altså putte gesso på bagefter. Vi rykker lige den her væk, fordi så skal I se et smart trick her. Hej Mette, og velkommen til. Hej Heidi, og velkommen til. Nå, men når man har sådan et billede her, det er ganske almindeligt tyndt printerpapir. Jeg ved ikke, hvad det hedder. Det er købt i Netto.
Jeg tager en vandpensel. Og så gør jeg lige så forsigtigt kanten våd. Det som jeg tænker, jeg gerne vil have med over på min bog. Det er en god idé at køre to gange, hvis det er, man har lyst til det. Så kan I se, så begynder det at få en anden farve. Og det er jo godt. Fordi det skal vi rive af lige om et øjeblik. Og god aften, god aften, god aften til alle jer, der kommer med nu. Dejligt at se, at vi er så mange i dag. Det er dejligt. Hvordan står varmen til hos jer? Altså her, der er jeg jo fandme ved at omkomme her, skulle jeg til at sige. Og min hund har det heller ikke skidesmart. Så jeg har lavet isterninger til dem og skiftet vand hele tiden. Og nu her, så når vi er færdige med at filme, så tænker jeg, at vi skal lige ud og have et iskoldt bad, hunden og jeg. Nå, skal I se her, hvad de skal klippe bare noget af det her. Så det ikke er så opbefærdigt at gøre noget med her. Og det gemmer vi selvfølgelig lige, ikke? Det er godt sejt. Vi gemmer papiret. Så er det lige til at pille af, uden at man laver noget som helst forkert med det her. Det er så smart. Man skal selvfølgelig bare lige huske at gøre det hurtigt efter. Og især den her varme her. For papiret når jo næsten at tørre. Sådan der. Det var ellers meningen, at jeg skulle have brugt nogle servietter over fra Heidi af. Men jeg kan ikke finde dem. Jeg har indvendt hele mit rum her. Eller hjørne, eller hvad det hedder. Og jeg kan fandme ikke finde dem. Det er så irriterende. Se, så får de sådan nogle små streger her. Det er super godt. Fordi så gør det, at det er nemmere at blende sammen. Den her smed ud. Sådan der. Hov. Der mangler noget. Jeg mangler min hvide gesso. Hvad sker der for mig? Sådan der. God aften, Helle. Nej, det er ikke så godt med varme. Ikke i min lille sarte krop her. Jeg kan sgu ikke tåle det. Jeg skal have det lidt køligere. De der 20 grader der, det er perfekt for mig. Nå, så er der den her. Jeg tror, vi gør det samme her. At vi hvis den vil. Kom ud med noget vand. Kom så. Sådan. Vi tager det bare tilfældigt her, ikke? Sådan der. Så. Man kunne selvfølgelig også have taget en lineal. Og lige rive det af, men det har jeg jo vist nogle gange efterhånden. Men nu synes jeg lige, at vi skulle prøve en ny teknik. Det er altså godt med noget nyt. I hvert fald en gang imellem. Sådan der. Jeg tror ikke, vi behøver mere end de tre her. Nej, vi tager lige den sidste med, bare for det. Bare fordi vi kan. Sådan. Så tager vi den her med også. Så er det så nu, vi skal bestemme, om vi skal have noget på række, eller vi ikke skal. Jeg sætter lige det her til tørre på min lampe her. Så lige sætter noget til tør herover. Sådan der. Og så tror jeg lige, at vi tørrer bordet her.
Og der må ikke være så vådt her. Sådan der. Heidi skriver, der kunne jeg altså godt have været lidt på det papir, du smed ud. Ja, Heidi, det er rigtigt. Og Mette skriver, hvis jeg kunne ligge i en pool hele dagen, var det bedre. Jeg er ikke helt vild med det ellers, så jeg er også mere til de 20 grader. Ja, det er godt nok hot. Men de siger jo, at det skal blive varmere og varmere og varmere, så ja. Jeg tænker, vi skal måske have det her med, ikke det der op. Bare det der. Det tager vi lige med her. Jeg gider ikke have så meget af den der baggrund der. Den var noget dystre, synes jeg, i forhold til vores helt lysrøde ting her. Den bliver helt grøn. Der kan man bare se, hvor meget farven den smitter. Sådan der. Og nu skal vi jo lige passe på vores rammer her. Jeg skal fortælle jer lige om et øjeblik, hvad hun hedder. Hende, der har lavet det her. Anja, et eller andet. Jeg kan virkelig godt ikke se det der. Kan I se det der? Jeg kan i hvert fald ikke se, hvad det er, hun hedder. AJ, et eller andet. Ja, det må I lige fortælle mig. Nå, så skal vi lige pille det her af. Jo, jeg havde det oppe på her. Jeg troede lige, jeg ikke havde puttet det over det hele her. Det er allerede ved at blive tørt. Det var da unbelievable, det her. Jeg skal forresten også lige fortælle jer, at fremover, når jeg laver film, så vil jeg komme til at snakke både engelsk og dansk samtidig. Så vær ikke nervøs for, at jeg går væk fra det danske, fordi det gør jeg ikke. Og når vi har vores live show, så er det også dansk. Det bliver ikke anderledes. Så ja, så ved I det. Så lad os så få en bog frem. Hvor er det? Den ligger her. Og det er jo fronten, det som jeg lavede der sidst. Så jeg laver det bag i den her gang. Og som sagt, så er der 4 heromme og 3 hertil. Nu siger jeg nok, hvorfor 4 og ikke 3? Det er fordi, at heromme, der har jeg det her baghalløj her, så det skal jeg lige have beskyttet lidt mere. Så derfor 4. Og 3, det er fordi, at der er masser at sidde og tage af. Sådan der. Vi kan lige lægge den ind under her bare. Bare lige sådan, så vi får den bare lidt op i højde. Jeg tænker, vi skal have den her på her, ikke? Og det er ikke helt tørt endnu. Ellers skal vi tage den herover. Nej, jeg vil have den herover. Og så vil jeg have det her. Tror jeg. Ja. Så skal vi have noget tekst ind rundt omkring her. Jeg tørrer lige det her. God aften, Hanne, og velkommen til. Det er godt, du også kunne være med. Vi er ikke kommet så langt, så bare rolig. Sådan der. Det er lidt tørt. Og så tænker jeg bare, vi skal have noget ind her. Og så vi tager lidt ind her. Måske noget ind her. Ja. Lad os se.
Okay. Vi kan lægge den her. Ja, måske. Ja. Ikke dårligt. Ikke dårligt. Så kunne det godt være, at vi skulle have lagt den der sammen herude. Men vi tager lige en ny. Så er der lige lidt til nogle tags. Hvad er det her? Gør vi det her også? Lige af toppen væk der. Sådan der. Og. Hvad gør vi her? Hvad gør vi her? Sådan der, tror jeg. Det ser meget fornuftigt ud, det der. Så skal vi have Gesso frem. Nu kan jeg ikke holde den længere. Sådan der. Og vi skal lige hurtigt lime det der fast. Og der tager vi selvfølgelig vores bogbinderlim. Den her, den er jo ikke så god til at holde, når der kommer masser af vand på. Nu tror jeg ikke, der skal så meget vand på, men ja, bare lige for en sikkerheds skyld. Og ellers har jeg købt den her, og den vil jeg helst bruge til, når det er, at jeg skal lave noget med blonder og sådan noget. Fordi der er den altså rigtig, rigtig god, men hold fast, hvor den stinker. Pyha, siger jeg bare. Det er altså ulækkert. Vi kunne også bruge det der gel medium. Men det kunne også godt være, at vi skulle gøre det måske. Nu prøver jeg lige her først og se, om det godt vil holde. Og vil holde, så er det bare godt. Og vil det ikke, så er det bare ærgerligt. Det her. Det var her omkring. Der tror jeg, det var. Det ser meget fornuftigt ud. Nu var det heller ikke så længe, før vi skal have scraphygge, tøser. Ej, hvor jeg glæder mig. Ej, hvor skal vi bare hygge. Og hvis der er noget, I tænker, I rigtig, rigtig gerne vil lære noget om, når nu I er her, så skriv det lige til mig inden, så jeg lige er forberedt. Fordi så kigger vi der på det. Det vil jeg meget gerne. Og ikke dig, Heidi. Du har jo lært det hele. Jeg synes, det er så fedt. Heidi, hun har kun lavet lag på lag. De der 3D-halløjer. Men nu er hun bare blevet bit af det her. Og jeg synes, det er så fedt at se, hvordan hun bare udvikler sig hele tiden. Hun er sindssygt dygtig. Så det er så godt at se. Tag den her måske. Nu skal vi tage den her. Vi tager den her. Jamen det der bogbinderlim, det kører du hos Hobbitik. Men ellers så når du kommer her, Hanne, så kan vi godt finde ud af et eller andet, hvis det er, at du godt vil købe en flaske. Altså der er jo til lang tid, når det er, at man laver det her. Man skal selvfølgelig bare ikke lave 4 store, kæmpe, hvad hedder det, junk journals. Så er der ikke så meget tilbage bagefter. Jo, jeg fik aldrig sat den der på. Shame on me. Og så tænker jeg, i stedet for at lege med spray og alt muligt, så synes jeg, det er rigtig, rigtig længe siden, at jeg har haft min farve fremme. Min vandfarve. Så dem har jeg taget med i dag. Eller har jeg taget frem i dag, hedder det. Ikke taget med. Jeg har jo ikke gået nogen steder. Jeg var bare hjemme. Sådan der.
sætter vi den her på her. Der. Det kan godt være, at vi skulle bare springe. Nej, jeg tror, vi tager Clear Gesso først. Så kan vi altid blande det bagefter med clear. Eller med fed, sgu da. Undskyld, jeg bander. Sådan der. Sådan. Yes. Og Mette skriver, jeg glæder mig også rigtig meget. Heidi skriver, tak. Men jeg har jo også en god lærermester. I tak, Heidi. Tak, tak. Hanne skriver, det vil jeg meget gerne. Super duper, så har jeg bare et par flasker klar. Jeg ved, Mette, hun skal også lige prøve dem her på søndag. Der kommer du godt nok ikke, Hanne, men jeg skal nok have en flaske eller to klar til dig også. Vi tager noget Clear Gesso. Ta-ta. Og vi skal lige have... Der var lige en flue. Vi skal lige have brugt den dybt på den her. Det tørrer satme hurtigt i den her varme her. Nå, så er det bare på med masser af fed gesso her. Forresten, Helle, skulle du ikke spille kongespillet? Kom jeg da lige til at tænke på. Det har du da lige skrevet. Så kan du da ikke også sidde og kigge med. Eller vandt du? Det ligner ligesom, om den tværer noget farven ud. Det var ikke lige helt det, jeg havde håbet her. Det kunne godt være, at man skulle have brugt Mod Podge eller decoupage noget. Collage hedder det. Jeg fjerner de her klemmer her. Hanne skriver, jo, jeg fik jo en lille prøve af dig sidst. Og det er godt til stof og blonder. Jamen det er det nemlig. Det er nemlig rigtig, rigtig godt. Hvad er det, gesso gør? Gesso, det går ind og gør, at vi laver en forberedelse. Altså, vi forsegler tingene. Man kan godt sige, at det er en forsegler. Det er en grundbase, vi lægger. Så vi forbereder vores papir på, at der kommer vand, eller der kommer varme, eller whatsoever. Altså, vi går ind og laver noget med papiret her. Vi tager de der papirer ind her, så vi ikke får det her ud over det hele. Det har jeg ikke lyst til. Så. Og en god ting. Husk at putte rigtig meget ned igennem revnen her. Og sørg for, at det er tørt, inden at I begynder at lege med vand. Og gør I ikke det, så åbner jeg jeres, sider her, og til sidst så kan du sidde og rive alle siderne ud. Eller også ryger omslaget af. Det kan man også risikere. Det har jeg også noget. Sådan der.
Så tror jeg, vi har været over det hele. Sådan der. Jeg skal lige have viklet en vådservice rundt om her. Helle skriver, at det blev et. Og han skriver, tak, mand. Det var så lidt sød. Vi prøver lige at bruge den her heatgun her. Hvis jeg ellers kunne få ledningen fri. Bare lige sådan lidt. Så imens det tørrer helt, så kan vi lige hurtigt finde et par sommerfugle, jeg tænker, vi skal måske have med på. Det kan vi også vente med. Og jeg har fundet en stencil, jeg tænkte, at vi skulle også lege lidt med. Så måske vi skal hoppe ud i det med det samme. Sådan der, og igen har jeg revet en af de her mixed media stencil fra for 13 Arts. Og den her, det er, hvad hedder hun, Olga Helfverein. Hun er rigtig dygtig, skal jeg lige hilse at sige. Hun er inde på YouTube. Og jeg har også Marta. Marmee's More Art. Hun har lige også fået et nyt sortiment i øvrigt. Det er satme flot. Jeg tror lige, vi får den der væk. Se, fik jeg noget på alligevel. Typisk mig. Nu skal jeg bare sætte den der. Nej. Jeg skal gerne have dem her. Wait. Wait, wait. Kan vi se? Hvad skal vi gøre? Vi kan... Det kan vi også måske gøre til sidst. Ja, ved du hvad? Det gør vi. Fordi så kan vi farvelægge dem med nogle af dem her, jeg har taget frem. Vi venter. Skal vi ikke bare hoppe ud i noget farvevæs? Det synes jeg var en god idé. Jeg tænker, at vi skal have fat i noget af det her meget, meget lyserøde pink noget. Og så lidt af det lidt mørke grønne og lyse grønne. Men ikke det brune. Jeg holder mig langt væk fra det brune i dag. Og det tænker jeg, at vi skal måske også have ind her. Jeg ved bare ikke lige helt på den der. Jeg er ikke helt tilfreds med den, men ja. Lad os nu se, hvad det kan blive til. Jeg skal lige se, hvor langt ned jeg kan få min bog her, så I også kan se. Fordi vi skal også have den der palet frem. Og jeg har taget tre styks. Den ene, der hedder nummer 7, nummer 2 og nummer 10. Og de er runde ude i spidsen her. Det kan jeg godt lide at arbejde med. Medmindre det er et store flader, at jeg skal ind og lave med. Og så har jeg taget noget vand. Men først gør man det, at man lige sprøjter på sine farver her. Og det er den her, skal jeg vise jer. Og den her. Nu kan jeg ikke åbne, fordi jeg har den der på hernede. Det er det her mærke her. Åh ja, det kan jeg også bare bruge. Min palet derfra. Nej, det er til noget andet. Det lægger lige væk. Nå, lad os så lige se. Vi skal bruge noget lyserødt. Og noget grønt. Så vi prøver dem op i noget vand, og så sprøjter vi lige den her. Godt med vand. Sådan der. Vi tager den store pensel til at samle farverne op med. Jeg tænker den her.
Og hvis man ikke føler, at der er nok vand på, så dypper man den bare lige ned i sit vand her. Jeg kan også lige sætte den her op. Så vi kunne tage den der op. Sådan der. Det ligner næsten noget solbærsaft. Så tager vi noget af det hvide her. Det putter vi lige herover. Sådan der. Jeg skal have så meget hvidt med som overhovedet muligt. Og sådan der. Og det blander vi så lige op med det andet her, så får vi sådan en pæn lyserød farve her. Sådan der. Lad os så se, om den nogenlunde passer i farven her. Den er stadig nok lidt for lyserød-agtigt i det. Eller lilla-agtigt. Jeg prøver lige den her. Sådan der. Og så skal vi bare have masser af hvid i. Ja, det tager altid 100 år, at man skal sidde og farvelægge på den her måde. Sådan, nu tror jeg faktisk, at vi har fået en rigtig fin lyserød. Lad os se. Ja, se. Nu blev den rigtig lyserød. Det er bare med at få en rigtig rød med ind i, og så masser af hvid. Så er vi klar. Godt, og jeg skal lige have mit køkkenrulle her. Jeg kan godt lide at lige døbe min pensel af sådan her, sådan så jeg ikke får alt samlet på én gang her. Og jeg tænker måske, at vi skal have det ned her. Lige kraftigt nok, synes jeg. Jeg synes, der er mere orange i det der. Vi prøver lige at proppe noget orange i. Jeg synes ikke lige, det passede. Kender I det? Vi prøver bare at proppe noget orange i. Ja, det var noget bedre. Vi kunne også lige gøre sådan her, bare lige sprøjte vand ud over det hele her. Det er noget af det der brune ræser, væk her. Og noget kant her. Sådan der. Så tænker jeg, at vi skal også have... Jeg tror, vi skal have proppet lidt herop.
Så får vi det sådan nogenlunde blandet godt sammen her. Og så kører vi det bare lidt ud. Ej, hvor har jeg savnet det her. Det er godt nok længe siden, at jeg sidder og lavede sådan noget her. Hold da. Vi gør akkurat det samme herovre for, at vi kommer til at smelte dem sammen. Men her, der lægger jeg dem så bare den anden vej, tror jeg. Så jeg lægger den her vej her. Lad os nu se, når det er, jeg lige får det kørt ordentligt ind her. Lidt sådan opgangskanterne også, og sådan. Sådan der. Det ser meget fornuftigt ud. Der er også nogle små hår med. Det er så irriterende. Lige en smule mere her. Åh, det var lige nok meget. Og der er det smarte, der kan man jo altid lige gøre sin pensel våd og lige trække farven op igen, kan I se det? Stille og roligt. Og så lægger man den bare på papiret. Så. Skal lige sådan her, så vi lige forbinder dem her. Sådan der. Prøv lige at gøre noget af den meget grønne farve også sådan lidt mere i den anden farve her. Og jo mere vand du putter på nede i farven her, jo blidere bliver den også, eller mildere. Eller hvad det hedder. Det bliver lysere. Sådan, ja. Så tror jeg, vi tager noget grønt. Der kan jeg huske, den her farve her, den er super flot. Hvorfor tror jeg bare, det var tættest på? Det vil slet ikke af. Jeg ser, den er fed. Bare tvinge den. I kan slet ikke se, hvad jeg sidder og laver. Det kunne jeg godt i føje på, det er. Jeg prøver at tage en af de grønne her. Nu tog jeg lige en anden. Så se, om jeg kunne mixe dem lidt sammen. Jeg tog fede grønne. Sådan. Og føler man, at den er for mørk, jamen så enten spæd den op med noget mere vand, eller prop noget hvid i.
Nu bliver den flot. Lad os prøve. Jeg tænker, vi prøver at lade den falde ned fra de her blade her. Vi kan også prøve noget helt andet. Vi kan prøve at gøre sådan her. Maling pletter over det hele her. Så. Mere skal der ikke til, for det bliver pænt. Formål med Art Journal er det at bruge den som idéer til kort. Det kan du godt gøre. Du kan sagtens bruge din Art Journal til at lave idéer til kort, eller til din Bullet Journal, eller whatever. Det jeg bruger den til, det er til simpelthen at prøve den af med nogle teknikker, og ja, bare sidde og male i det hele taget. Altså, det er helt op til en selv, hvad det er, man gerne vil bruge sin Art Journal til. Jeg synes bare, det er dejligt at befri, når jeg har min Art Journal for sig, og så har jeg min Bullet Journal. Godt nok sidder jeg også og tegner lidt i min Bullet Journal ind i, men så har jeg også en til journal. Det er en, som jeg kun tegner i. Så det bliver kun mine egne tegninger og så videre der i, ikke? Det er min lille bibel, kalder jeg den. Så, ja. Og bare se her. Det her blev da super godt, synes jeg. Måske lige, vi skal have noget mere ned her. Og igen, en Art Journal er også, hvor der er, at du kan sætte billeder ind og skrive tekst ned under. For eksempel et kort, som du måske har lavet, eller et eller andet i den dur. Der er simpelthen så mange begreber angående med de der journals der. Det er ikke så pænt det her. Der fik jeg alt for meget. Eller så tager en rådserviet også, så kan man også samle, hvad hedder det, farven op. Jeg vil have noget af det her med igen her. Det var lige en tæt meget for mig. Men ej, hvor jeg ærger mig, jeg har siddet den der. Jeg tror, jeg finder en stor, fed sommerfugl og planter den ovenpå. Jeg ved, man kan tone den ned, måske bare med farve henover. Se, når det tørrer, hvordan det ser ud. Jeg prøver lige at tørre det en gang. Jeg kommer lige til at larme lidt.
skal også bare passe på, at man ikke har for meget varme på, fordi jeg har jo lige nede under. Det kan godt være, at det lige løsner sig lidt måske. Nå, vi skal da lige skåle lidt i noget kaffe, fordi det er der slet ikke drukket noget af. Det var dejligt. Nå, jeg tænker lige måske, at vi skal have lidt mere det grønne her alligevel. Sådan der. Lad os se. Måske lidt ned her. Sådan der. Og lige op her også. Det er næsten et kors. Det bliver ikke så godt. Det gider vi ikke have. Ingen kors. Så toner man det også lidt ned. Det er også meget godt. Ja. Ja. Skål i vand. Skål, Anne. Så tror jeg faktisk godt, vi kan sige, at den er færdig. Så skal vi bare lige have en sommerfugl på eller to. Vi lægger lige den her... Hov, vi skulle også have det her på jo. Ved du hvad? Vi finder lige sådan en her. Vi tør den lige hurtigt. Og så finder vi en sommerfugl bagefter. Gør vi sådan her bare. Sådan der. Jeg rykker lige den der. Der. Og jeg har jo lavet whoopty, en bog mere med ephemeral. En kæmpe en her. Det er kun med Tim Holtz ting. Men jeg har ikke limet den rigtigt. Så den går fra i alle lommerne. Det er noget rigtig godt i mig. Jeg kom først i tanke om det, da jeg havde lavet den hele, og tænkte, der er noget galt her. Og så kiggede jeg på limen. Det var ikke min hvad hedder den der? Glossy Essence. Det var bare min, bogbinderlim. Bogbinderlim kan altså ikke holde på plastik. Ikke på den måde. Og så her. Der er lommerne gået helt fra her. Men her så har jeg så alle mine Tim Holtz ting her. Det er meget fedt, fordi så ved jeg lige nøjagtigt, hvor man sådan nogenlunde skal kigge med ting og sådan noget. Ikke? Bare se her. Lommerne kan slet ikke bære det her. Min sommerfugl er her. Lad mig se. Så nu rører den op. Nå, så tager vi dem her nedunder. Lad os lige prøve at se, om de her fungerer, eller den her måske. Eller den der måske. Den der måske. Ikke den der. Den der. Lad os lige kigge på dem her. Og se, om der er noget her, der kan matche. Ja, det var da ikke dårligt. Nej, ikke den. Eller ikke den. Det ser det rigtig godt ud. Har jeg ikke også den i mindre?
havde jo her. Eller hvad? Ja, jo. Har den så også i helt mindre? Er det her mindre så? Den er jo mere gul i det, er den ikke der? Ligesom den der op. Lad os se. Så lægger vi lige dem over. Så kan vi lige se. Fordi jeg har vist nok. Så er også de her vinger her. De er også meget fede. Det er dem, jeg også brugte til min ETC-kort. Men man kan bare ikke se det på min ETC-kort, og det er sådan rigtig øv. Bare se, lommerne kan slet ikke holde det her. Det er så irriterende. Nå. Jeg må bare sætte lommerne fast med andet. Jeg skulle lige se, om jeg ikke havde nogen sommerfugle mere herovre. Det mener jeg nemlig, at jeg havde. Det har jeg ikke. Det har jeg ikke. Nå, så ved jeg ikke, hvor de er. Men den er blevet fed udenpå. Her der har jeg noget collage med Tim Holtz eget papir. Bare klippet i stykker og revet i stykker og bare bøjet på. Og så havde jeg nogle rester liggende. Og så også herom, der havde jeg lavet huller. Og ja, så kunne man faktisk også faglægge det her, fordi jeg puttede gesso på. Jeg sætter den lige over her. Nej, det kan jeg ikke. Jeg må sætte den her. Og ellers har jeg også dem her printet. Så dem kunne man sagtens sætte rundt omkring her. De der passer ikke. Lad os lige se her. Jeg tror, jeg bliver glad, hvis jeg bruger den her på. Og lige at finde ud af, hvordan jeg dækker mest. Er det nede under? Sådan der, så er jeg bare blomsterne fremme. Det er da okay, synes jeg. Sådan der. Nu er lidt mindre. Kan vi prøve at kigge med det her. Google noget her. Og se om det matcher. Vi skal lige kigge. Den ser godt nok meget brun ud på skærmen, synes jeg. Men det er den altså ikke. Den er meget mørkegrøn. Og de der ligner som om, at de er mere lyserøde. De er altså gule. Oh my god. Hanne skriver. Prosen gik lige op for mig. Hvad mener du? Nu kan jeg se, hvor praktisk det er at have sin pynt på de måder. I stedet for en kasse, hvor det hele rydder sammen. Det er nemlig rigtigt. Jeg er også irriterende over, at jeg har alle mine ting sådan rundt omkring og sådan noget. Her der er det bare samlet i mærker. Der har Tim Holtz der, og så har jeg Prima Marketing, så det synes jeg er rigtig fedt. Jeg vil lige prøve at fjerne den her, og sætte den her over i stedet for. Eller, sætte den der over. Kan vi se, hvordan det kommer til at se ud. Eller det så måske meget godt ud med den anden på. Den er måske. Sætte den her herover. Ja. Okay, det er som at sige, at tigeren faldt. Okay. Jeg har bare aldrig hørt det der prosen. Jeg tror, vi gør sådan her. Sådan måske. I må meget gerne hjælpe mig med min sommerfugl. Den kommer jo til at skal sidde fast her. Så den limer vi på med det samme. Fordi jeg skal have dækket det der grimme noget der. Det blev ikke så pænt. Men så er det godt, man kan lave noget andet. Men det er da godt, man skal jo lære så længe man lever, ikke? Så det er da kun dejligt. Lige at få lidt viden derfra også.
Det er perfekt. Og så tror jeg da, at den her sidder hernede også. Eller? Og jeg synes, det er svært. Kender I det? Kan måske bare have den ene sommerfugl. Og sige, det er bare det, eller hvad? Hvad siger I? Jamen tak, Hanne. Men jeg har jo nogle forældre, der er ældre end dig jo. Og jeg er jo opvokset med min mormor og morfar, og min far, mor og far. For at... Altså jeg er ikke opvokset med dem, men med min morfar. Og så har vi så været meget sammen med dem, så jeg har da hørt en masse udtryk. Så ja. Er det ikke bare godt sådan her, tænker jeg. Skal vi lige prøve at vende lige længe på. Jeg er så glad for de der. Ej, ved hvad, vi tager de her sommerfugle væk. Nu må vi bestemme mig. Og så tager vi noget sværte. Vi prøver lige den her først. Den der hedder Forest Moss. Jeg skal lige se om den er for mørk eller hvad den er. Jeg skal lige have en dut her. Jeg laver lige en prøve ude i den ene side herude. Det kan I ikke se. Den er sgu nok for mørk. Jeg prøver lige en anden en. Så prøver jeg den, der hedder Peeled Paint. Jeg har sådan et stykke papir, der ligger herude ved siden af. Så kan jeg lige prøve af. Yes, den er perfekt, den der. Vi tager den. Så i stedet for... modeling paste og alt muligt, så sværter vi det bare på. Det er så smart. Jeg tror, vi tager den her og siger fly. Jeg kan bare lige holde for den anden her. Selvfølgelig også bare proppe en klistermærke rundt om. Eller washi tape, eller et eller andet. Det er ikke nemt det her. Ja. Det ser sgu da meget godt ud, det her. Jeg tror også lige, at jeg vil have bukserne. Eller tag den her op. Det ser da rigtig godt ud. Så bliver jeg nødt til at prøve det her. Sådan der. Det vil den ikke. Jo. Fik jeg lige prøvet farve på ude siden. Se. Jeg kan lige være med her. Mette skriver, en sommerfugl. Yes. Og Hanne skriver, min far er fra Møn. Måske derfra. Jamen, jeg kommer oprindeligt ikke fra Møn. Jeg kommer fra København. Jeg er jo født i Hvidovre. Opvokset i Ishøj. Og flyttet derefter til København. Så det kan ikke være fra Møn, at jeg har det. Eller min far har det, eller hvem har det. Og jeg elsker, at så blev jeg færdig med det tekst, du sendte mig. Fedt. Det sender jeg med i pakken. Så er det jo spændende, hvad du synes. Ja. Eller jeg er blevet enige om, at vi skal have nogle ting, hvor vi ikke har lavet færdigt, hvor vi måske er gået døde i det, eller sådan noget. Så sender vi det
til den anden person, og skal den anden så gøre det færdigt. Så det glæder jeg mig til at se. Jeg tror lige, jeg prøver den her på. Og så tror jeg faktisk, at jeg gør lige sådan her. Oh, sådan der. Nej. Hvad var det, jeg ville? Gør sådan her. Se. Et sommerfugle. Og man kunne selvfølgelig have taget den der. Kan vi ikke nå det endnu? Vi prøver lige. Selvom det er godt nok svært. Ej, det er sådan stille og roligt. Nej, det kan jeg ikke se. Det kan man ikke se, hvad jeg er. Nå, men vi kan da tage nogle af tallene her igen. Jeg tror, vi skal stoppe her, inden jeg får proppet alt for meget på. Slutbrudt finale. Og jeg lige har låg her. Nu prøver jeg bare ind under her, så ved jeg altid, hvor jeg har dem. Og så har jeg jo de der metalbørger der. Til at det rigtig godt. Sådan. Det er bare så sjældent, jeg bruger mit almindelige ink. Det er altid min oxid, jeg bruger. Nå, hvad siger I? De damer. Kan I lide det? Fordi at, jeg synes, vi er færdige her. Så under en time har det taget. Hvad siger I så, hva'? Ta-ta! Hanne skriver, at det har jeg prøvet med ETC. Byt at sende ufærdige, hvor vi sendte et kort med lidt pynt. Og så videre til næste. En rigtig kunstner ved, hvornår man skal stoppe. Jamen, så må jeg være en rigtig kunstner, fordi jeg stopper her. Det var sgu da meget god. Var det ikke det? Tak, Mette. Jeg synes også, den er fin. Jeg prøver at tage en kopi af det. Og så kunne man jo bruge det til sin junk journal, måske. Hva? Det kunne man gøre. Det var, jeg skulle måske gøre det med alle mine ting her. Begynde at tage billeder af det. Det ville være lidt fedt. Så laver jeg et kit og udgiver det. Så skal jeg have en million for det, når det er, I skal have det. Fordi så kan jeg også blive millionær. Ligesom alle de andre. Ej, jeg tror ikke, de bliver millionære og sælge sådan noget. Hvad er det, jeg tror, jeg har set? Ned til 15-16 kroner, tror jeg. For et kit, så det er okay, tænker jeg. Nemlig. Og Heidi skriver, det er smukt. Tak, Heidi. Og Hanne skriver, jep. Og det er mega flot. Tak, Hanne. Top idé. Jamen, jeg har gået og leget lidt med det, fordi jeg har jo den anden junk journal, der er fuldstændig proppet op. Jeg blev enig om, at jeg skulle lave art journal. Jeg skulle lave i min art journal hver eneste dag i 100 dage. Da vi var kommet til nogle af 50 dage, så tænkte jeg, det kan jo ikke være alt sammen i min bog, jo. Det er den orange, som jeg også har lavet en film med på et tidspunkt, den der stikker fuldstændig sådan her op. Men ja. Ja, der har jeg ikke proppet noget alt for meget ekstra i, så man kan jo da nok se, at har været der. Og her, der har jeg jo heller ikke rigtig, der er det jo servietter, jeg har brugt her. Og så en, hvad hedder det, modeling paste, jeg havde brugt her på. Og så den sidste her. Se, mørk, lys. Jeg synes bare ikke, der skulle være mere i dag. Nu har vi været for meget i det mørke. Må jeg også lige vise, at jeg kan lidt i det lys. Mette skriver, at tænker, jeg skal lave lidt junk journal hos dig på søndag. Okay, det lyder da spændende. Det glæder mig da til at se med det. Og Hanne skriver, at du har så mange flotte
der egner sig. Åh, synes du, Hanne? Jeg synes bare... Ja, når man ser alle de andre, jeg synes fandme, de er så dygtige, altså. Jeg føler ikke rigtig, at jeg er lige så dygtig som dem. Derfor har jeg ikke rigtig har ture at gøre det. Men vi kan da lave et forsøg på et tidspunkt. Men jeg nægter altså at bruge den der Etsy-store der. Det gider jeg altså ikke. Kan jeg lige så godt tørre de her to pensler her, dem har jeg slet ikke fået brugt. De er jo et rigtig gode til at... hvis du skal lave et eller andet med blomster eller et eller andet. Jeg kan godt lige prøve at lave en blomst, så I lige kan se det. De er faktisk rigtig, rigtig gode. Skal vi have lidt vand på den her? Så tager vi bare på den her. Man kan gøre den tyk her. Altså nu er det her ikke akvarelpapir, så det går i stykker lige om et øjeblik. Det er svært. Ja, sådan. Ja. Får jeg ikke mere for den eventyr. Og Mette skriver pjat. Du er da også dygtig. I tak, Mette. Tak, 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 tak. Nå, det var det for i dag, de damer. Jeg tror, jeg vil sus udenfor og se, om jeg kan få lidt frisk luft. Så Heidi, hvis du er frisk på, og vi spiser pandekager med is nu, så kan vi da lige hurtigt løbe over i Netto og købe det. Hvad siger du? Hvad Heidi? Er du frisk? Jeg sidder for i morgen formiddag. Eller morgen middag. Nå, jeg kan lige rydde op her imens. Og den blev sådan her. Det er bare lidt svært, når det ikke er akvarelpapir. Men de er rigtig gode til sådan noget. Så. Men jeg vil da sige tusind, tusind tak for i dag. Det har været super hyggeligt som altid. Og I er jo bare nogle dejlige mennesker at sidde sammen med. Det elsker jeg simpelthen. Jeg skulle så rare alle sammen og sidde og... Ja, jeg holder meget af jer. Hanna skriver... God aften til jer. Jo tak, og i lige måde. Hanna skriver, det kan vi godt. Super. Så hopper jeg fra her. Skal du med over i Netto? Fik jeg også lige noget blondeled i. Det var for den der. Ja. Men tak alle sammen, fordi I kiggede med. Det har været super hyggeligt, som sagt. Og jeg elsker simpelthen, når der I er sammen med mig og sidder og snakker med mig. Og det er bare så hyggeligt. Det er så dejligt. Og husk nu for dem af jer, som ikke allerede abonnerer på min YouTube-kanal. Husk lige at gå ind og gøre det. Og så kan I også lige trykke på den der klokke ved siden af. Og så, ja. Men jeg lægger den her film op en af dagene. Inden, ikke i gruppen, men inde på selve siden. Så hold øje, hvis der I ikke lige fik fat på det hele her.
Så kan I altid se dem. Og Heidi skriver, at jeg kommer igen med over Netto. Hooray! Jamen, så lukker jeg ned her. Og så smutter jeg. Kan I have en dejlig aften? Vi ses snart. Hej hej!